I Danmarks Socialdemokratiske Ungdom har vi i dag valgt at sende et stykke håndsæbe og et brev til hver af de folketingspolitikere, inklusive kulturministeren, der har været over til OL i Kina. Det har vi selvfølgelig gjort, fordi at vi fra starten af har sagt, at vi mente, det var en dårlig idé, at man tog over og sad på tilskuerrækkerne til OL i Kina og lod sig fascinere af det flotte fyrværkeri og den gode mad, i stedet for at blive hjemme, stemme med fødderne og sige, at vi vil ikke over være tilskuere hos en værtsnation, som har i den grad store problemer med menneskerettighederne, og som i den grad medvirker til en lang række af verdenskonflikter. Derfor så har vi i dag sendt et stykke håndsæbe til hver af de folketingspolitikere, så de i den grad kan få vasket deres hænder nu her, når de er hjemme, og de skal forsvare over for den danske befolkning, hvorfor at de ikke rejste den kritik, som de lovede os andre, inden de rejste.